Ja, jeg vil gerne vise beviset for Pythagoras' sætning, og det er bevis nummer 3, som jeg gerne vil vise. Vi starter med at se på Pythagoras' sætning, som siger, at c i anden er lig med a i anden plus b i anden. Jeg vil vise beviset gennem 4 enkle trin. Vi starter med trin 1, som er at lave en retvinklet trekant, som har grundlinjen a, højden b og hypotenusen c. Formlen for arealet af en trekant er a er lig med en halv højde gange grundlinje. Og hvis vi så overfører det til vores trekant her, så får vi, at arealet er lig med en halv gange b gange a. Det kan vi så omskrive til a er lig med en halv ab, fordi faktorernes orden er ligegyldig, altså om vi siger b gange a eller a gange b, det gør ikke nogen forskel. I trin 2, så skal vi lave 3 trekanter mere, som er magen til den, vi lavede her først. Og de er alle sammen ens, de her 4 trekanter, fordi de alle sammen har en grundlinjen a, højden b, hypotenusen c, og de er retvinklede. De 4 trekanter kan vi så sætte sammen til vores figur hernede, således at vi får et stort kvadrat udenom og et mindre kvadrat indeni. Det store kvadrat har sidelængden c, fordi hypotenusen på alle 4 trekanter vender udad. Eftersom det er et kvadrat, og den har sidelængden c, så må arealet være c i anden, fordi vi ganger den ene side med den anden side. C gange c er lig med c i anden. Sidelængden af det lille kvadrat er a minus b, fordi vi har grundlinjen af en trekant her, og så højden af en anden trekant her, som vi så trækker fra, så bliver det til a minus b. Og eftersom det også er et kvadrat, så bliver arealet af det her lille kvadrat så a minus b i anden. Og a minus b i anden er også det, vi kender som anden kvadratsætning, som vi vil bruge i punkt 3 her. Anden kvadratsætning siger a minus b i anden, som vi så kan skrive om til 2 parenteser, fordi vi har parentesen i anden. Så bliver det til i parentes a minus b gange i parentes a minus b. Hvis vi så ganger de 2 parenteser ud, så bliver det til at a i anden plus b i anden minus b i a minus ba. Det vil så samle til a i anden plus b i anden minus 2ab, igen fordi faktorens orden er ligegyldig, og minus ba minus ba giver minus 2ab. Det var så arealet af det lille kvadrat her, men hvis vi også skal have det samlede areal af de 4 trekanter, så skal vi gange en halv b gange a med 4, fordi arealet af en trekanten var en halv ab, og vi har 4 trekanter. Det bliver så til 2ab, og i punkt 4 sætter vi det så ind i Pythagoras' sætning her, så det bliver til, at vi har c i anden på den ene side, anden kvadratsætning på den anden side, og pludselig 2ab. Hvis vi så ganger parenteserne ud med anden kvadratsætning, får vi så c i anden er lig med a i anden plus b i anden minus 2ab plus 2ab. Minus 2ab og plus 2ab ud med hinanden. Det vil sige, at vi faktisk kan tage en tråd her og sige, at den. Og tilbage har vi så c i anden er lig med a i anden plus b i anden, som også var det, vi startede med i Pythagoras' sætning. Det var slut på beviset, og hermed er det bevist.